år, det er dragetid, og det gælder både udendøre og indendøre. Nationalmuseet i København udstiller lige nu 21 pragteksemplarer. De fleste af dragerne er klassiske, japanske og kinesiske modeller. Og her i eksperimentariet kan folk så selv forsøge sig. Den bliver lidt stor, den der. Resultatet bliver måske nok ikke helt på højde med Nationalmuseets drager, men selvgjort er jo velgjort. Og lad os så høre, hvad skal der til for at være en god dragebygger? Ja, jeg tror, at vi sådan set alle sammen er gode dragebyggere. Vi er bare ikke selv klar over det måske. Vi investerer måske ikke i den tid, der skal til, og måske så tør vi ikke. Måske er det der med at ture det afgørende, blandt andet med at bygge drager. Hvad mener du med at ture? Ja, altså man risikerer noget, man risikerer, at de ambitioner, man har med dragen, at de ikke bliver indfriet i virkeligheden. Og så, altså at den ikke kommer op og flyve, eller hvad? Ja, når den kommer op og flyve, så bevæger den sig måske lidt underligt, lidt kajtet, og så skal man ture at reparere den, man skal ture at måske bygge en ny. Så der har vi på eksperimentarium, der har vi så lavet et værksted, hvor publikum så kan få en hjælpende hånd, man får en byggevejledning, og vi har endda nogle udstillingspiloter, der kan hjælpe til. Men det Peter Krogh, det med at ture, altså handler det så dybest set om, at man ikke rigtig tør lege længere, eller hvad handler det om? Jeg tror mange gange, så vælger man, skal vi sige, den billigere løsning, det vil sige, at man tager hen i en butik og køber en dyr drage i stedet for. Men det er jo også nemmere. Det er nemmere, men det er jo ikke altid det, der er det bedste. Vi har sådan et gammelt mundheld, der hedder, at lære uden at gøre er som at elske uden at røre. Og det vil altså sige, at men glæden er jo størst, hvis man gør det selv. Når man har dragen hængende op i luften, man ser den bevæge sig, eller man har repareret dragen, man har fundet ud af nogle nye metoder til, at man kan få en drage til at bevæge sig smukt, så er glæden noget større, end hvis man så det på film, eller hvis man læste bøger om det. Hvis vi nu tager sådan en lille footloot, sådan en lille kampdrage her, hvor lang tid tager det at lave sådan en? Ja, det er jo lidt forskelligt. Der er jo lang vej fra kampdragen til de drager, man kan se i Nationalmuseet. Men jeg nøjes med sådan en lille en her. Det er sådan en lille en, man sådan set kunne lave ud af en plastindkøbspose. Nu talte du om genbrug før, ikke? Men det er nok den mindste, mest primitive model, og den vil tage et sted 10-15 minutter, måske op til en halv time. For det er både børn og deres forældre og bedsteforældre, der kommer og bygger drager. Og så kan man vælge en lille kampdrag, man kan også tage en slædedrag, eller man kan tage en stor kassedrag, som er kompliceret for eksempel. Tak skal du have. Og vi skal i hvert fald lige nu høre, om det i det hele taget bliver dragevejr, Torben. Hvis det bliver dragevejr i morgen, ja, så skal det i hvert fald være en stormmodel, og så skal den være gjort af noget vandfast, fordi der er regn på vej. Og skyerne kommer væltende op til os. Jeg kommer over til dig, Torben. Nu er det klar. Jeg siger, at vi får regn, og så vi skal have en vandfast drage. For se her, de skyer, som er hernede sydpå, de bevæger sig op over Europa, og de har lige kurs op mod Danmark. Den smule regn, der kom fra de her skyer, ja, det er sådan set ikke den rigtige regn. Den er også på vej væk, men det kommer til det her store, massive skyområde op over landet. Og vinden, den vil så tiltage, og det er den i gang med i øjeblikket. Og vi skal være glade for, at vejret kommer sydfra, for se nordfra. Hvis vi ser temperaturerne, så kan vi se, at oppe i Mellemskandinavien, der er det nu blevet frostvejr, og det sneer deroppe. Til gengæld så har vi jo så den her lune luft op, det er stadigvæk 18 grader i Berlin. I nat, ja, så kommer der efterhånden regn i hele landet. Det starter sydpå, vinden den tiltager og bliver op til cooling fra øst. I morgen, ja, så bliver det regn i stort set hele landet, men det her bælte, det svinger sådan lidt mod nord. Samtidig vil det blæse kraftigt fra øst. Men efterhånden, som nedbøren svinger mod nord i morgen eftermiddag, så begynder vinden småt at dreje om mod sydvest og aftage lidt. Det her det er formentlig først på eftermiddagen, senere vil det her over de østlige egne dreje længere mod nord, sådan så at det også bliver pænt her, men ikke i Nordjylland, der vil det regne hele dagen, og det vil blæse. Og mens de nu nyder her på det sidste billede, at der er forbindelse fra Sydafrika over til Brasilien, kan fortælle, at vejret bliver mindre dårligt på søndag, lidt sol og måske en enkelt by. Ja, de må undskylde, vi ikke lige kunne finde Torben Clausen med det samme, vi var så optaget de her drager. Der er sent nyhedsoversigt kl. 23.30.
Og sådan ser fredag aften ud. 21.50 skal vi se krimi. Det er inspektor Mors, der skal opklare mordet på en læge. Og efter nyhedsoversigten ca. 23.30 sender vi komedien Hovsa om 6 overlevende efter en atomkatastrofe. Først skal vi nu se Peter Elsass, der vender tilbage til indianerne i Colombia for at vise dem det tv-program, som blev optaget året i forvejen. Vi får reaktioner og kritik fra indianerne i Rejsen tilbage. Soy Namo, yo soy Sekupi.